tasty karamel hertil. Okay, vanvittigt. Så jeg har nogle spørgsmål til dig, og så har du 10 sekunder til at svare på dem, og det skal bare gå hurtigt. Ja, jeg prøver. Så dancehall eller afrobeat? Afrobeat. Hvad er dit bedste collab? Det tror jeg er en af dem, jeg har lavet med farfar, faktisk. Old school eller new school? Old school, helt sikkert. Okay, hvis du skulle lave et nyt collab nu og her, hvem skulle du så være med? Jeg vil gerne lave et med Diamond Platnumz. Jollof rice eller kylling i kaj? Jollof. Ja, det kan man ikke uden kunne. Det smager godt. Hvad er det pinligste, der er sket på scenen, imens du skulle optræde? En gang, hvor jeg trak bukserne ned og munede publikum. Synge en sidste sang med Natasha eller optræde på Godmorgen Danmark? Synge sidste sang med Natasha, helt sikkert. Hvis du skulle bo i udlandet, hvilket land skulle det så være? Hvis du skulle... Tanzania, no doubt. I varmen? Jeg skal hjem til bjerget, mand. Til familien. Cigaretter eller weed? Weed. 100% weed. Ja. Hvor kommer egentlig dit navn fra? For jeg tænker ikke, Kaka er dit rigtige navn. Ej, det er det ikke. Jeg plejer at sige, det er det, men det er det ikke. Jeg kommer fra Tanzania. Okay. Min mor er fra Tanzania, og min far er dansk. Og i Tanzania, der siger vi ikke, du ved, Mikkelsen og Mortensen og sådan noget. Der siger vi bare bror og søster, og Kaka betyder bror. Okay, så big, sådan storebror. Big, det er bare storebror. Ja, okay. Så også det var før, der var det sådan, lige efter Natasha døde, så kom jeg ud, og jeg var heller ikke så høj. Jeg tror, jeg var 1,60 meter eller sådan noget på det tidspunkt. Lige i starten. Så der gav det mening, ligesom at skulle hedde Little Kaka og være den lille, og det var lillebror og noget. Men så i tand med, at jeg er blevet ældre, og der sådan, nu pludselig er der nogle unge mennesker, der ser op til mig, så bliver man automatisk sådan, jeg er også blevet større, altså meter 90 nu, ikke? En voksen mand efterhånden. Men du sagde, du var fra Tanzania, ikke? Jo. Eller halv, ja. Men altså, så er der, din musik, altså inspiration kommer fra? Jo, men altså, hvis jeg meget af den er kommet, jeg kan huske i starten, der var det meget sådan reggae og Jamaica inspireret, fordi det var ligesom sådan, det blev sådan en, når man er sådan helt ung, så med det identitetskrise og hele det der show. Så blev jeg kendte ikke så super mange afrikanere på det tidspunkt, men jeg kendte rigtig mange jamaikanere, og så blev det ligesom mit Afrika-erstatning. Ja, i stedet for. Penge med alle jamaikanerne der, ikke? Så det var sådan meget inspireret derfra, men jeg kunne bare høre, at hver gang jeg så var i Tanzania, så hørte jeg den musik, der hed Bongo Flava. Det var rigtig stort, eller begyndte sådan i starten af 00'erne, op igennem 00'erne. Og ligesom var Tanzanias svar på reggae, hiphop og R&B, så lavede det ligesom sådan en, og så med selvfølgelig afrolyden under, ikke? Og så kunne jeg bare mærke, at det var sådan, når jeg sidder og lytter til nogle af de gamle sange, nu reggae jam og sådan noget der, så kan jeg høre, hvor meget bongo flavor der faktisk allerede er i de tracks, selvom de er blevet kaldt reggae-numre. Så det er faktisk meget mere bongo flavor og meget mere østafrikansk. Okay, så du er inspireret, ja. Vanvittig pandekage det her, det er helt sorry. I forhold til den genre, du kører, har det så været svært ligesom at bryde igennem i Danmark? Jeg tror, at altså nu kan man sige, nu har jeg været i gang i 10 år plus. Og der kan jeg huske, at vi startede, der var det sådan, det var meget nyt, at man lavede musik på den måde. Det var meget nyt, at man havde så mange mennesker med på scenen. Det var ikke, altså det er ikke siden hiphopperne tilbage i 00'erne, at der ligesom var sådan der. Og så helt sikkert ikke så mange farvede udlændinske mennesker på scenen på samme tid. Ikke? Så det var selvfølgelig lidt anderledes, men jeg tror bare, at vi kom ind i en lomme, altså både med hele det der Donkey Sound og med Chef Records og med BOC, kom ind i sådan en lomme, at der ligesom, det var hele undergrunden. Så der skulle nogle nye mennesker til. Vi skulle se noget andet på scenen. Ja. Jeg tror, vi kom ind i en tid, hvor det alligevel var ved, at der skulle ske noget andet. Så derfor var det ikke svært, som man måske ville tro, det skulle være. Ikke? Er det sådan, kan man godt sådan, bryde igennem uden et label, eller har man brug for et label? Det synes jeg godt, man kan. Altså, vi havde som sådan ikke noget label, da vi brød igennem til at starte med. Men det er jo mere det der med, jamen, hvis man sidder og zapper igennem Instagram og tror, det skal være sådan her overnight, du ved ikke, så kan det selvfølgelig godt være, når du har brugt 3 måneder på at lave noget musik, at så er det med gået lang tid. Ja. Ting tager også tid. Altså, jeg tror, jeg har sådan undergrundsmæssigt lavet musik i 6-7 år, før vi overhovedet havde Giv mig et smil, og så gik der alligevel også lige 2-3 år med det, før at det så blev til eller andet. Så der går jo også, men jeg kan huske farfar engang sagde det til mig, der sagde han, jamen jo længere tid det tager for dig at komme op, jo længere tid tager det også før du forsvinder igen. Men er det ikke sjovt at se, hvordan sådan musikken har ændret sig? Jo. Altså, i forhold til når du startede, og så jeg er bare glad for, fordi jeg kan huske, jeg kom fra Natasha og Karen Mukuba og de der menneskers generation, og selvfølgelig også Isam B og Burhan G og Outlandish og sådan noget der, hvor at det der med at være udlænding på scenen, dem var der ikke så mange af. Så jeg bliver bare glad for ligesom at se, at vi har fået en mere multikulturel scene. Altså fordi jeg synes, det klæder det hele bedre. Ikke fordi man skal være kun fra det her eller kun fra det her, men
når vi kan mødes i forskelligheden på den der måde, så det er bare fedt. Mig og Natasha blev i hvert fald meget i starten, meget sammenlignet. Og hvordan har det været, at I har været blevet sammenlignet? Skal heller ikke lyde nederen, men altså, jeg synes ikke nødvendigvis, det var det fedeste. Nej. Altså, altså jeg havde lidt kendskab til Natasha før hun ligesom døde. Og følte ikke på nogen måde, at jeg skulle sættes i kategori med hende, fordi jeg var hernede. Ja. Hun var et eller andet sted deroppe, hvor jeg ikke kunne nå. Så allerede der synes jeg, det var fuldstændig misvisende. Hvordan er det sådan en balance mellem at være far og være kak? Altså jeg kan sige, min datter hun er så stor nu, så det er sådan, nu er det heldigvis blevet nemmere, ikke? Men i starten synes jeg, det var meget svært. Altså det der med lige pludselig at skulle stå og når folk ringede sådan, hallo bro, vi er til morgenfest, hvor fanden er du henne? Du er sådan, jeg står lige nede på legepladsen og gynger min datter, men god fest her, du. Så meget sådan kontraverden lige pludselig at være i, ikke? Og det der med, at man sidder i et studie sådan, jeg er nødt til at gå nu, fordi jeg skal op og hente min datter i morgen i skole eller i børnehave eller eller andet. Også fordi det var ikke der, jeg mentalt var på det tidspunkt, da det ligesom var, det skete. Så det var også sådan, jeg skulle lige sådan omstille mig i det også. Jeg tror også, det har været med til, ligesom også, jeg heller ikke har lavet så meget musik. Der var ligesom Ja, fordi jeg havde albumet liggende, og så fik jeg at vide, at jeg havde fået en datter, som så allerede på det tidspunkt var næsten 1,5 år gammel. Og så skulle jeg pludselig ud af det blå til at være far, og havde mit album, og det måtte jeg udskyde med et år, og så gav album ikke mening, og så var der ikke noget, der gav mening, og så var sådan et, jeg kan ikke overskue noget. Og så skulle det helt bare skubbes lidt væk. Men jeg gad ikke ud og sige, at jeg havde en pause eller andet. Nej. Jeg er også til den der indstilling, jeg kan ikke rigtig tage en pause fra livet.